Martinus, menneskehedens skæbne. Første kapitel. Menneskehedens nuværende krise. Da menneskehedens skæbne for tiden former sig som en verdenskrise, der i form af arbejdsløshed, fattigdom, sygdom, revolution, fosterdrab, mord, selvmord, laster, perversiteter, ulykkelige ægteskaber, irreligiositet og sindssyge, fornemmes som en gene af et sådan voksende omfang, at intet enkelt menneske i længden vil kunne være uberørt deraf, ved et absolut overblik over, hvad det er, der i virkeligheden foregår, ikke alene være aktuelt, men også udgør en absolut nødvendighed, hvis der overhovedet skal være tale om at bringe nævnte krise til ophør. Har menneskeheden da ikke et sådan overblik? Den har jo dog videnskaben, den har pragtfulde universiteter, skoler og læreanstalter til udvikling af intelligens, den har laboratorier til analysering af stofferne, den har observatorier til studiet af jordens forhold i verdensrummet. Ja, det er ganske rigtigt, men ikke desto mindre er den i det store og hele absolut uvidende om, hvad det er, den bliver vidne til. Ti, hvis den virkelig havde det retmæssige overblik, der måtte den i henhold til dens handlemåde absolut stemples som abnorm, som sindssyg. Den ejer umådelige rigdomme, men lever i fattigdom. Den har udtømmelige ernæringskilder, men sulter. Den råder over overordentlige betingelser for udvikling af varme, men fryser. Den har de mest glimrende betingelser for sundhed, men repræsenterer et utal af sygdomme. Den er i besiddelse af umådelige hestekræfter eller midler til at lade elementerne arbejde for sig, men æder endnu i sit ansigt sved sit brød. Den har regeringer, ministre, præsidenter, konger og diktatorer, men lever i kaos og mørke. Den har kirker, templer, profeter og verdensgenløsere, gennem hvilke det store bud elsker at være andre, eller dette, hvor som ombringer med svær, skal selv omkomme ved svær. I årtusinder er blevet forkyndt som vejen til livet, men ikke desto mindre repræsenterer den genialiteten i frembringelsen af morinstrumenter eller krigsmateriel. Så hvis menneskeheden sidder inde med det absolute overblik over sin egen magt, der vil dens psykoanalyse altså udvise, at den er komplet abnorm. Men således er det heldigvis ikke. Menneskeheden er fuldt ud normal. Den gør erfaringer og udnytter disse. Den gør opfindelser og opdagelser. Den tilegner sig kundskaber, og gennem disse får den magt. Den befinder sig i en jævnt stigende udvikling. Den har langt større magt. Den er i besiddelse af langt større skabekræfter end for blot 100 år siden. Men når den alligevel ikke har kunnet nå at gøre sig jorden underdanig, er det altså, fordi den endnu ikke har gjort erfaringer nok, og derfor heller ikke endnu har den kontrol over sig selv, der skal til, for at den kan undgå de disharmonier, under hvilke den eksisterer. Andet kapitel. Det gamle må falde. Hele menneskehedens nuværende misæretilstand er altså et udviklingsspørgsmål. Den kan derfor ikke lægges nogen til last, hverken præsten eller forbryderen, hverken den rige eller den fattige. Den er baseret på det bestående system. Og man kan ikke forlange, at dette skal repræsentere en højere idealisme eller udviklingsstandard end den, hvortil den menneskelige gennemsnitsbevidsthed er nået, og af hvilken det netop udgør et resultat. Men i det menneskeheden således ikke er abnorm, men har evne til at gøre erfaringer, har evne til at forske, vil den netop af alle de disharmonier og ubehageligheder, den nu sukker og stønner under, komme til erkendelse af disse realiteters dybeste årsager, og derved komme til overvindelse af sin nuværende mørke skæbne. Denne skæbne vil altså i sine detaljer udgøre det forskningsobjekt, inden for hvilket menneskeheden i dag er ved at indhente kundskaber om, hvorledes et samfundssystem eller en samfundsordning netop ikke skal være. For dens øjne oprulles således i dag erfaringer, der udløser sig i en voksende antipati mod de bestående forhold, afføder en underminering af det gamle samfundssystem. Og denne antipati udgør således de første udslag af en begyndende ny tids morgenrøde.
Det vil snart være en kendsgerning for alle, at vi er vidne til den gamle verdenskulturs undergang og en ny verdenskulturs fødsel. Vi passerer et overordentligt stort vendepunkt i jordens historie. Vi skuer en milepæl i evighedens umådelige rige. De nuværende generationer af menneskeheden har modtaget stor visdom i arv fra fortiden. For ikke at virke alt for blændende og umulig eller uforståelig, var denne visdom gennem symboler og lignelser lempet og tilpasset til de fortidige generationers primitive forestillingsliv. Og da den endnu ved sin overlevering er iklædt de samme lempelser eller lignelser, virker den ikke stærkt nok på de moderne generationer. Disse er nemlig ad andre veje, dels ved videnskabelig forskning og dels ved udvikling af et større følelsesliv, kommet i besiddelse af kundskaber, der, selvom de ikke er tilstrækkelige til underbyggelse af de religiøse eller moralske krav, dog for længst har overstrålet den ydre iklædning eller fortolkning, gennem hvilken den nedarvede visdom var afblændet. Denne fortolkning blev derfor mere og mere af de moderne generationer opfattet som forældet eller naiv, blev mere og mere til dogmer. Dette måtte så igen nødvendigvis afføde en disharmoni mellem disse generationer og den overleverede visdoms forkyndere. Tvivlere og fritænkere opstod, interessen for at gå i kirke aftog, det blev umoderne at være religiøs, og en vis demoralisering begyndte således at få betingelser for udløsning. Denne disharmoni er så igen meget ofte blevet betegnet som irreligiøsitet. Men denne betegnelse er meget fejlagtig. Til intet menneske kan i absolut forstand være irreligiøs. Selvom det ikke kan tro på en bestemt lignelse, en bestemt form eller et dogme, tror det alligevel på sandheden. Der kræves blot, at den skal vises i en form, der finder genklang i dets eget indre. Når den fortolkes i harmoni med dets egne erfaringer eller oplevelser, da tror det absolut. Hvis det i et sådan tilfælde ikke tror, da kan det kun være på grund af sygelige momenter, der er til stede i dets bevidsthed, og det må da som et unormalt væsen lades ude af betragtning her. Det er således ikke alene den materielle, men også den religiøse eller åndelige side ved livets oplevelse, jordens mennesker befinder sig i disharmoni med. Ja, tredje kapitel. Mennesket forlanger beviser. For at den fuldkomne harmoni kan fødes på jorden, må den evige visdom eller den absolute sandhed om livet afsløres således, at den er i harmoni med de absolute kendsgerninger. Væsnerne gennem deres intelligens og følelsesudvikling er kommet i besiddelse af. Den kan ikke mere vises som et dogme, en lignelse, et skønt eventyr, uden nogen særlig rod i de daglige erfaringer, og således kun være en tros sag. Den må vises som en realitet, der har videnskabelig rodfæstning i de virkelige begivenheder. De moderne generationers irreligiøsitet er således i virkeligheden, fordi man tror, alle tror i virkeligheden. Jeg tror på, at solen står op i morgen, og jeg tror på, at der kommer vand ud af vandhanen, når jeg åbner. Jeg tror på, at skraldemanden kommer og henter mit affald. Så selvom jeg kan sige, at jeg tror ikke på Gud, så tror jeg på en lang række ting, der har en funktion. De moderne generationers irreligiøsitet er således i virkeligheden kun udtryk for en religiøsitet, der ikke alene fordrer den evige visdom som tilværelsens absolute facit, men også dette facits udregningsmetode, således at de selv kan regne stykket efter og gøre samme facit til deres egen viden. Man kan kun forstå det, man tilegner sig selv med brug af sin egen logik. Så ejer man virkelig erkendelsen, når man selv logisk kan regne den ud, frem for et eller andet sludder, man får fortalt. Det skal du tro på. Hvorfor sker det? Det var sådan, det var før i tiden. Det er denne form for religiøsitet, vi bliver vidne til i form af det, vi kalder moderne videnskab. Alle videnskabsmænd er således i absolut forstand sandhedssøgere. Gennem skoler og læreanstalter af enhver art udbreder den her nævnte form for religiøsitet sig til almenheden.
Det er altså videnskaben, der her bliver kaldt religiøsitet. Et hvert menneske, der blot har lært at tælle eller kan udregne facitet af 2 plus 2, så er det også religiøst, er således en begyndende videnskabsmand, en begyndende visdomsdyrker, selvom det ikke er almindeligt at opfatte det således. Så er det således. Og det er givet, at jo mere en sådan form for religiøsitet tiltager i udvikling, desto mere må en religiøsitet, der er baseret på blind tro, aftage. Dogmer og alle mulige sludder og eventyr, som man ikke forstår logikken i. Verden blev skabt på 7 dage, og jeg skal komme efter dig. Den med ribbenet, kvinden blev skabt af Adams ribbe, alt det sludder, der har skræmt folk væk fra kirken og fra religionen. Grunden til denne nye udvikling af religiøsitet vil igen være at søge i en gennem det sidste århundrede fremskyndet udvikling af individets analyseringsevne, eller det vi kalder intelligens. Intelligensen er igen den første sans, gennem hvilken individet kan komme til den absolute erkendelse eller analyse af sine oplevelser. Da menneskene her på jorden i størst udstrækning er genstand for materielle eller fysiske oplevelser, er det disse, der foreløbig udgør det dominerende objekt for intelligensens søgelys. Og den første absolute viden, menneskeheden derved kom i besiddelse af, måtte derfor i tilsvarende grad nødvendigvis blive af materialistisk eller fysisk natur. Når den moderne videnskab udtrykkes som fysisk eller materiel, så er det kun udtryk for, at dens dyrkere eller ophav endnu ikke har ret mange åndelige erfaringer eller oplevelser, på hvilke de kan rette deres intelligens. Ja. De er derfor i tilsvarende grad afskåret fra at tilegne sig åndelig viden. Ja, først lærer man, at man fysisk lider. Man har det, det gør ondt, og man bliver pint, og man brænder sig, og det gør ondt. Det lærer man, det er det grove, det er det fysiske. Så bliver man prinsessen på ærten, så føler man ubehag åndeligt ved de mindste ting, ved at spise kød for eksempel, og man kan mærke, at man får det dårligt osv. Så bliver man prinsessen på ærten, så begynder man at blive følsom, også over for de finere nuancer i tilværelsen. De er derfor i tilsvarende grad afskåret fra at tilegne sig åndelig viden, ligegyldigt hvor stor deres intelligens så end måtte være. Ligesom der kræves fysiske erfaringer for at give fysisk viden, således kræves der også åndelige erfaringer for at give åndelig viden. Den moderne videnskab er derfor endnu ikke nogen autoritet på åndelige eller okulte områder. Den er mest til mål og vægt. Et dødt univers, mekanistisk, teknisk opfattet. Og det er jo det er uden liv, og det er jo døden, og det er jo ikke livet, de beskriver så. Uden nogen autoritet på åndelig eller tænk, alt hænger sammen. Alt er evigt sammenhængende, går ind i hinanden, og så deler man tingene op i tilværelsen og i videnskaberne, det felt og det felt, og de studerer det ikke sammenhængende. Fysikerne taler ikke med biologerne, og så videre. Men det, den således ikke er i dag, vil den i fremtiden blive. Efter at have passeret kulminationen af den fysiske viden, vil hungeren opstå efter det åndelige. Ja. 4. kapitel. Den åndelige viden. Hvad er da den åndelige viden? Den åndelige viden er analyser af erfaringer eller oplevelser, der er befordret af kræfter, som ikke kan sanses med de almindelige fysiske sanser. Hvad er det for kræfter? Ja, her er vi netop ved brændpunktet i hele det religiøse problem. 10 spørgsmålet er identisk med det for den nulevende menneskehed til dato stadig ubesvaret store spørgsmål. Hvad er sandhed? Kan der overhovedet på nærværende tidspunkt siges noget om disse kræfter? Nej, ikke gennem den moderne videnskab. Den er, som før nævnt, endnu kun ved grænsen. Men dette udelukker ikke, at der alligevel kan tilflyde menneskeheden beretninger om de nævnte kræfters tilstedeværelse. Sagen er, at alle mennesker ikke står på samme højde i udviklingen. Ligesom der er væsener, der er bagefter den moderne videnskab i udvikling, således er der også væsener, der er forud for denne.
og allerede har gjort eller er i færd med at gøre erfaringer og tilegnelser og oplevelser, der er baseret på de åndelige kræfter. De kommer derved til at sidde inde med bevidsthedslag, der er videnskaben såvel som at den øvrige menneskehed på jorden endnu er uoplevet. Og jo mere forud for menneskehedens almindelige bevidsthedslag disse nye bevidsthedslag er, desto mere fremmedartet og fantastiske vil de forekomme for samme menneskehed. Det var derfor, man brændte kætter og før alle dem, der var forud for deres tid, og Newton og tyngdeloven, de var jo ikke rigtig kloge, alle dem, der havde fat i sandheden. Ophavene til disse nye bevidsthedslag udtrykkes under begrebet okkultister. Hvis en okkultist er så fremragende udviklet, at han sanser lige så godt på det åndelige område som på den fysiske, da kan han være til stor nytte og vejledning for sine medvæsener. Ti, da vil han netop repræsentere et væsen, der kan give individerne ikke alene livets store facit, men også dets udregningsmetode, således at disse efterhånden i kraft heraf kan udvikle sig til at regne det efter, og derved gøre det til deres egen viden. De mest fremragende af sådanne okkulte væsener kendes under begreberne messiaser eller verdens genløsere. Ja, vi tilegner os altså ikke ved at se på lommeregneren. Det bliver så også mange millioner, det bliver det tal. Næh, vi skal fysisk regne det efter, så kan vi forstå og kontrollere. Nå ja, det er sådan. Da almenheden på et tidligere tidspunkt havde en meget elementær intelligens eller analyseringsevne, fordrede den ikke udregningsmetoden på livets facit, men havde nok i selve facitet, altså i hvad der stod på lommeregneren. Der er mange, der også er som en stenalder i dag, at de kun kan det, hvad der står på lommeregneren, ikke kan regne det efter. Altså nu taler jeg om regning, undskyld. Troede de kun på selve facitet, på hvilken den troede blindt. Facitet er dogmet, ikke? Man ikke kan forstå, men det er sådan. Fordi jeg siger det, ikke fordi jeg forstår det. De tidligere verdensgenløsere havde derfor kun til opgave at give dette facit en form, der kunne appellere til den nævnte almenhed evne til ikke at forstå, men at tro. Og det var det, de kunne. De kunne tro intenst, og det kan vi ikke i dag. Vi kan ikke tro. Men vi har evne til viden, at vide. Og det var tilsvarende degenereret hos de tidligere mennesker. De var ikke så gode til videnskabelige, men de kunne tro. De kunne tro blindt, og det kan vi ikke mere. Vi vil vide. Der kunne appellere til den nævnte almenhed evne til ikke at forstå, men at tro. Deres ord var derfor lov for de pågældende væsener. Og det er dønningerne herfra, der gør de religiøse beretninger til dogmer. En verdensgenløser i vore dage, og en præst, der siger sandheden, ham der grosbøl, jeg tror ikke på Gud. Og det, er jo, det kunne de jo alle sammen sige, mere eller mindre. Men han skulle straffes for, at han sagde sandheden, at det er svært at tro på den måde. Og det er dønningerne herfra, der gør de religiøse beretninger til dogmer. En verdensgenløser i vore dage må derimod ikke alene give livets facit i utilsløret form, men han må også vise en udregningsmetode, gennem hvilken individerne efterhånden som deres intelligens og følelse bliver tilstrækkeligt udviklet, kan regne facitet efter og tilegne sig det som deres egen oplevelse. Ellers er man jo bare en epigon eller en eftersnakker, en papegøje, der lærer en lektie, der siger, nå, jamen, sådan er det. Man har ikke tilegnet det sig selv jo, og pædagogisk er det jo kun det, eleven selv finder ud af, der virker hos eleven. Der er jo intet af det, læreren siger, nu skal du høre, det er sådan og sådan. Det virker bare ikke. Der er kun en form for snedighed for en pædagog. Det er at lægge noget ud, så eleven simpelthen selv opdager tingen og selv tilegner sig det, så vil man eje det, og så vil man værdsætte det, og så går det ind i en. Ellers virker det overhovedet ikke. Så er det propaganda. Kan regne facitet efter og tilegne sig det som deres egen oplevelse?
Ved den nævnte udregningsmetode skal her kun forstås en logisk sammenhængende tankerække, gennem hvilken livets højeste facit kan tilegnes, ikke som tro, men som viden. Femte kapitel, verdensgenløsningen. Hvad er så dette store facit? Ja, det er så enkelt og lige til, at det allerede gennem årtusinder har været udtrykt i form af det guddommelige ord, alt er såre godt. Men da denne analyse ikke kan accepteres af de moderne generationer, der står på lommeregneren, hvad giver det? Det sker, alt er såre godt. Ja vel, det kan der sagtens komme og sige, der er krig, og der er nød, og der er elendighed. Det hænger jo slet ikke sammen, kan man så begynde sin analysering. Men da deres analyse ikke kan accepteres af de moderne generationer, uden i form af videnskab, vil det altså være dennes udredning i intelligensmæssige sammenhængende tankerækker, der vil blive det centrale i en ny skæbneopbyggelse. Kulturoprejsning eller verdensgenløsning for menneskeheden. Når man ved, at man kun kan møde den energi, man selv har sendt ud, så vil det sige, at hvis mit hus brænder, så er det i og for sig en energi, en karma, jeg selv har sendt ud. Så på den måde, set i lang perspektiv, over mange liv, jeg myrdede, og så blev jeg selv dræbt i nogle liv. Men altså, overordnet facit er, hen over det og de frygtelige ting, der kommer til at ske, at alt er så godt, fordi at efter den lidelse, jeg selv havde påført andre, jeg så modtog, så kom man ud af det, og man holdt op med at påføre andre lidelse, og så slutfacitet er i sin helhed, når man kan se over hele panoramaet, at alt er stadig så godt, selv for den der morder, der er blevet pint og plaget selv, og så videre, alle de ting, der er. Vil det altså være dennes udredning i intelligensmæssige sammenhængende tankerækker, der vil blive det centrale i en ny skæbneopbyggelse, kulturoprejsning eller verdensgenløsning for menneskeheden. Men da en sådan logisk sammenhængende tankerække ikke kan blive til uden i form af en afsløring af livets evige love, præcis, det var det, jeg sagde en af dem her, med som du høster, skal du så, og den energi, du oplever, har du ultimativt selv sendt ud, og andre er så bare postbudet for at give dig den energi tilbage. Men det er sådan logisk, ja. Den logisk sammenhængende tankerække ikke kan blive til uden i form af en afsløring af livets evige love, ja, de levende væseners udødelighed, verdensaltets identitet som et levende væsen, som en af alt er levende, stenen er levende, luften er levende, min krop er levende, alt er liv inde i liv. En af de store love, som et levende væsen, som en virkelig guddom. Og det store bud elsker hver andre, holisme, alt er i hinanden, alt er en enhed. Det er kun os selv, der tror, vi er delt op, og vi er i krig med hinanden. Vi er en enhed. Elsker hver andre som kilden til livets harmoni, vil begæret efter den videnskabelige analyse af disse problemer, således i virkeligheden udgøre den religiøsitet, videnskabens, irreligiositetens og fritænkernes store herskare i dag ubevidst repræsenterer. Med hensyn til den moderne videnskab, der er den endnu langt fra videnskabeligt at kunne underbygge det store facit, alt er så godt, for den kan jo kun se i død materie, i mål og vægt og i den døde materie. De netop ikke tror, at den er besjælet, den er levende, så det er jo kun skyggerige, de opererer i. Og det er jo i sådan nogle detaljer, de kan overhovedet ikke fatte sammenhængen, og de er overhovedet ikke den åndelige virkelighed, der står bag de fysiske ting. Dem kan de slet ikke fatte. Det store facit, alt er så godt. Dens forskningsområde er endnu alt for begrænset eller lokalt til, at hele verdensplanen gennem dette kan beskues. Inden for dette område vil derfor intet i realiteten være absolut færdigt, men derimod kun udgøre lokaliteter eller led i den store, altomfattende plan,
på hvilken hele verdensaltets sammensætning og de levende væseners evne til at opleve livet er baseret. Men når videnskaben endnu ikke kan se uden fornævnte begrænsning, og derfor ikke kan se verdensplanen, kan den heller ikke se detaljerne inden for sit eget forskningsområde som led i denne plan, men må betragte disse som selvstændige, som færdige. Men at bedømme ufærdige ting som færdige, må absolut afføde en falsk forestilling. Det er jo blændværk, det er jo illusion, det er jo fuldstændig fejlopfattelse. Da en falsk forestilling udgør kontrasten til virkeligheden, vil videnskaben på sit nuværende trin således nødvendigvis komme til det resonnement, at alt ikke er så godt. Og det er jo det, vi siger også hverdagsmennesker i vores daglige liv. Det er noget møjt det hele, og det er sandelig ikke godt. Og det er det jo egentlig heller slet ikke set lige i det lille billede, vi er i. Da dette resonemang med krig og sult, og der er sgu masser, det er jo politikere, der lyver for os, og det ser virkelig ikke godt ud. Da dette resonemang er en modsætning til det absolute faktum, eller den evige sandhed, der kun kan udtrykkes gennem det guddommelige ord, alt er så godt, lever menneskeheden i dag således i stor udstrækning på en illusion. Den tror inden for sit nuværende sanseområde at kunne bedømme alt, at kunne analysere alt. Mens virkeligheden er den, at på de jordiske kontinenter er der absolut intet, der er det, det for de fysiske sanser ser ud til at være. Men at leve på en illusion, buddhisterne og inderne, de kalder det maya, mayas slør. Men at leve på en illusion må naturligvis føre til en modsætning til livets mening, hvilket vil sige til lidelse i stedet for til salighed. Og vi er her kommet til grundårsagen til den jordiske menneskeheds lidelsestilstand eller mørke skæbne. Kan menneskeheden da komme til at se verdensplanen og bringes til at handle i overensstemmelse med denne, og derved komme i harmoni med livet? Ja, den er i absolut forstand på vej til det. Den religiøsitet, der fordrer livets facit underbygget med en logisk, sammenhængende tankerække, acceptabel for en udviklet intelligens og følelse, har allerede ført videnskaben og dermed menneskeheden til den fysiske verdens grænse. 6. kapitel. To former for religiøsitet. Som det fremgik af forrige kapitel, vil menneskeheden være at inddele i to former for religiøsitet. Heraf udgør den ene den almenkendte form, som omfatter væsener, der kan tro blindt på de fra fortiden overleverede religiøse beretninger, uden i absolut forstand at forstå disse. Dette vil altså sige væsener, der lever på dogmerne og udtrykker sig selv som troende, frelste, hellige eller salige, og som altså føler sig lykkelige ved troen. Den anden form for religiøsitet omfatter derimod alle sådanne individer, der ikke kan tro, grundet deres udviklede intelligens. At tro er nemlig ikke noget, man kan ville. Og jeg har tit haft dårlig samvittighed over, jamen der må nok være en gud, men jeg tror, jeg kan ikke tro, jeg kan ikke sgu ikke tro. Det kan man sgu ikke. At tro er nemlig ikke noget, man kan ville. Man kan stille sig venlig eller uvenlig over for en påstand, i det en sådan holdning er underkastet viljens kontrol. Men at tro på en påstand er ganske uden for viljens område. Enten har man evnen til at tro, eller også har man den ikke. Men da dette at kunne tro således skyldes en medfødt evne, er det jo ingen forbrydelse at være irreligiøs, i det man dog ikke kan præstere handlinger, der er baseret på evner, man ikke har. For det okulte syn virker alle former for intolerance derfor som udtryk for de højeste grader af naivitet. På samme måde virker det, når man fejlagtigt udtrykker
de ikke troende væsener som vantroende, som fortabte, som den ondes børn osv. Og endnu værre bliver det, når man stempler denne umådelige herskare af væsener som irreligiøse, i det man da går på tværs af de absolute fakta. Livets oplevelse er nemlig udelukkende baseret på tiltrækningen mod det ukendte, hvilket igen udgør kernen i enhver form for religiøsitet. Et hvert normalt menneske har derfor et mere eller mindre stærkt begær efter en forklaring på livets mysterium. Det er således på basis af selv sine allermindste grader af hvidebegær eller nysgerrighed af naturen religiøst. Men over for fortolkningen, altså min hund, hunden her, at der ligger henne i kur, så er den sgu også religiøs, for den er enormt nysgerrig. Men overfor fortolkningen af livets mysterium er alle individer jo ikke lige kritisk indstillet. Og vi kommer her til at skelne mellem væsener, der har nok i en følelsesfortolkning, og væsener, der ikke har nok i en sådan, men også må have en intelligensfortolkning. Ikke? Det var det. Med en følelsesfortolkning vil det have været at forstå en religiøs fremstilling eller et udtryk for livets højeste mysterium, der mere kan appellere til individets følelse end til dets logiske sans. En sådan fortolkning manifesteres da også i form af en ceremoni eller gudstjeneste med tilhørende orgelmusik, salmesang, alterlys, helgenbilleder, dåbshandlinger, sakramenter, præster og messedrenge i højtidelige dragter, skønne beretninger om kærlighedsgerninger og så videre. Og det kan jo ikke nægtes, at en sådan fortolkning kan virke overordentligt inspirerende, opløftende og ekstasegivende på det følsomme sind og give individet en vis følelse af Guds nærhed. Men denne følelse er ikke fuldkommen. Den er en følelse uden analyse. Den er den blindes fornemmelse af noget, han ikke kan se, og vi har således her kernen i den almindelige form for religiøsitet. 7. kapitel. Når man bliver ét med livet. Ved en intelligensfortolkning af livets mysterium må derimod forstås en fortolkning, der spiller på analyser af individets oplevede erfaringer og kendsgerninger, såvel på følelsens som på fornuftens område. En sådan form for fortolkning kan naturligvis virke kold, men det er kun på begynderstadiet, hvor individet endnu kun er ved analyserne af de primitive materielle eller fysiske foretagelser. Efterhånden, som dets intelligensevne udvikler sig mere og mere, således at det når frem til at blive herre over analyserne af de store og evige realiteter, på hvilke hele verdensalt og den samlede individordning i tilværelsen er baseret, begynder det også gennem intelligensfortolkningen at opleve Guds nærhed. Men da er det ikke en blind, der beføler noget, han ikke ser. Da er det et væsen, der skuer de evige fakta i selve livets klare dagslys som bevidste kendsgerninger. Der udgør det en gudesøn, der i oplevelserne af de store analyser tænker den almægtige faders tanker efter og er blevet ét med vejen, sandheden og livet. Alle mennesker på jorden er således absolut uden undtagelse aspiranter til dette høje stadium i udviklingen. De stiler alle mod dette mål, både de religiøse og de såkaldte irreligiøse. For at nå nævnte stadium må intelligensreligiositeten sluttelig passeres, først der kan verdensplanen blive åbenbaret i fuldt lys for individet. 8. kapitel. Videnskaben er et ufødt foster. De irreligiøse vil irreligiøse i gåseøjne, som sagt. De irreligiøse vil altså være at udtrykke som de intelligensreligiøse, der fordrer viden i stedet for tro. De drives fremad ved en stadig stigende trang til at vide,
Og intelligensreligiositeten bliver altså båret af en voksende trang til analysering af livet og tilværelsen. Det mest kendte resultat heraf udgør som nævnt videnskaben. Den er også i gåseøjne. Da denne igen i absolut forstand ikke kan være videnskab, uden at være udtryk for en kendsgerningsanalyse, bliver den således livets eget begyndende absolute svar på de evige fakta, en begyndende afsløring af livets facit, eller dette, at alt er såre godt. Men denne begyndelse er meget spæd. Ja, den er endog så svag, at videnskaben i sin udviklingsbane endnu kun kan betragtes som et ufødt foster. Men til gengæld er den fosteret til noget uendeligt stort og ophøjet. Den udgør nemlig den første svage begyndelse til intet mindre end den guddommelige realitet, vi udtrykker under begrebet den hellige ånd. Hvad er da den hellige ånd? Da ånd er det samme som bevidsthed, og bevidsthed igen er det samme som fornemmelsen eller oplevelsen af livet, bliver den hellige ånd således det samme som den hellige oplevelse af livet. Da hellig er udtryk for modsætningen til ufuldkommenhed, falskhed, urenhed og lignende, vil den hellige oplevelse af livet igen være det samme som den uforfalskede, rene oplevelse af livet. Og da det højeste udtryk for en sådan oplevelse kun kan udtrykkes gennem det guddommelige ord, alt er såre godt, vil den hellige ånd være det samme som livets oplevelse fra tilværelsens højeste udsyn og dermed i kontakt med den evige fader, som jeg kalder moder. Det er jo en moder, der fødte et barn før dig. Hvis der skulle være en fader, så må han jo have en moder. Set ud fra disse analyser kan det ikke nægtes, at den jordiske videnskab endnu befinder sig på fosterstadiet af det, den engang skal blive, nemlig den forjættede talsmand, den hellige ånd, uden hvilken livets absolutte analyse aldrig nogensinde kan blive en kendsgerning for individerne. Når det ikke er blevet almindeligt at betragte den jordiske videnskab således eller som udtryk for religiøsitet, skyldes det den omstændighed, at den endnu hovedsageligt kun er baseret på analysering af materielle oplevelser. Findes der da andre oplevelser? Nej, i realiteten ikke. Men for at give en lille orientering af dette spørgsmåls besvarelse, må jeg desværre appellere til læsernes tålmodighed, i det jeg her er nødsaget til at bevæge mig ind på områder, der hovedsageligt kun er synlige for det kosmiske klarsyn, og derfor må betragtes som uoplevet af det store flertal af menneskeheden. Vi har dog intuition for at forstå alle disse åndelige sandheder. Den, der graver en grav for andre, falder selv i den. Som du høster, skal du så, hvad du gør mod andre, vil du selv komme til at opleve. Det oplever vi jo tit, hvis vi holder tilbage og venlig i trafikken. Så er der en anden trafikant, der lidt senere er venlig ved os. Vi fornemmer det jo intuitivt i vores liv, at der er sådanne love til. Stoffet stiller derfor her større fordring til læserens intelligens end stoffet for de lettere almenkendte områder. Men jeg kan jo ikke give et sandfærdigt billede af så stort et emne som menneskehedens skæbne, hvis jeg kun må bevæge mig inden for områder, der kan accepteres af en primitiv intelligens. I tillid til, at jeg gavner læserne mere ved at gøre min bog til en arbejdsmark eller træningsmark for deres åndsevner, end ved at gøre den til let sentimentalt underholdningsstof, har jeg valgt det førstnævnte, altså en arbejdsmark og en træningsmark for deres åndsevner, og skal her forsøge at give et lille omrids af menneskeheden, så dermed videnskabens forhold til den samlede verdens materie og tilværelsesplanerne for i næste kapitel at komme ind på videnskaben og den fysiske verdens grænse. Ja, 9. kapitel, den fysiske verden og den åndelige verden. Da en hvilken som helst form for oplevelse eksisterer som identisk med reaktionen af en vekselvirkning mellem to former for energi, nemlig
det pågældende væsens egen energi og dets omgivelsers energi, og energi igen i absolut forstand er det samme som stof eller materie, bliver alle eksisterende oplevelser i virkeligheden baseret på materie og er således materielle. Når det ikke er almindeligt at opfatte det således, skyldes det den omstændighed, at materien fremtræder i grader af forskellig tæthed og med forskellige egenskaber. Da det jordiske menneskes sanser hovedsageligt kun er bygget til at reagere over for vekselvirkningen mellem de tætteste grader, bliver de øvrige mere fortyndede grader af energi, ligesom mere og mere luftformige, for til sidst at blive helt usynlige, alt eftersom de når uden for det jordiske menneskes sanseområde. Men dette forandrer jo ikke kendsgerningen, at disse grader af energier alligevel eksisterer. Og i den daglige tilværelse skiller man derfor også mellem de synlige og usynlige energier. De fortættede energier kalder man fysisk materie, og de luftformige for ånd. Ligesom området for den førstnævnte energi udtrykkes som den fysiske verden, og området for den sidstnævnte erkendes som den åndelige verden. Det er interessant, så er der jo bare en stor helhed. Det vi dualistisk har delt op. Denne sidstnævnte verden er således også materiel, om end af forfinede energier eller materier. De samlede stoffer i verden eller den samlede verdensenergi viser sig for det okulte syn som fremtrædende i 7 forskellige grundarter, hvoraf de 6 virker direkte på de tilsvarende sanser hos de levende væsener, hver med sin særlige egenskab. Hvad forstår man ved sanser? Sanser vil være at udtrykke som de realiteter, gennem hvilke verden vekselvirkningen mellem det levende væsens energi og dets omgivelsers energi kan komme til udløsning. Og det er reaktionen af denne vekselvirkning, der bliver til livets oplevelse for det pågældende væsen. Hvilken art af reaktioner og dermed hvilken art af oplevelse af livet det samme væsen befinder sig i, vil altså være afhængigt af, hvilken art af grundenergierne dets sanser er bygget til. I henhold til de 6 grundarter for energi, bliver der tilsvarende 6 forskellige former for vekselvirkning mellem det levende væsens egen energi og dets omgivelsers energi, hvilket nødvendigvis må have til følge 6 forskellige generalformer for oplevelse af livet. Disse 6 generalformer oplever individet ikke samtidigt, men derimod kun én af gangen. Det levende væsen har således en periode, hvor dets oplevelse af livet befordres af reaktionerne fra den første grundenergi. Når denne befordring har kulmineret, begynder dets oplevelse af livet at befordres af reaktionerne af den næste grundenergi og således fremdeles indtil den 6. grundenergi er nået. Da begynder dets oplevelse af livet igen at befordres af den første grundenergi, men i en højere eller fuldkommenere form end den forudgående gang, således at individet stadig får fornemmelsen af at bevæge sig mod højere og højere former for tilværelse. Det er denne bevægelse, vi udtrykker under begrebet udvikling. 10. kapitel. Tilværelsesplanerne. I henhold til de 6 særlige grundenergier former denne udvikling sig som en passage gennem 6 særlige afsnit, hvilket vil sige et for hver grundenergi. Et hvert sådant afsnit vil altså repræsentere en fra de andre afsnit særlig afvigende form for oplevelse af livet og udtrykkes under begrebet et tilværelsesplan eller rige. Der findes således 6 tilværelsesplaner. Af disse udgør det første det, vi kalder planteriget, det andet dyreriget og det tredje tilværelsesplan menneskeriget. Det fjerde tilværelsesplan har jeg givet navnet visdomsriget, det femte den guddommelige verden og det sjette, det sjette tilværelsesplan salighedsriget.
Af disse riger har det jordiske menneske altså passeret kulminationen af tilværelsesplanet dyreriget, og er stærkt på vej til det næste tilværelsesplan, det næste rige. Som er menneskeriget, det vil sige, at vi er ikke rigtige mennesker endnu. Vi er kun på vej til det. Det er således endnu ikke et færdigt menneske. Men det er jo heller ikke et dyr i renkultur. Det er et overgangsvæsen mellem dyr og menneske. Dette forstås. Jeg har negle, det er mine kløer, jeg har nogle gamle rovtænder her, eller hvad det er. Det er således endnu ikke et færdigt menneske, men det er jo heller ikke et dyr i renkultur. Det er et overgangsvæsen mellem dyr og menneske. Dette forstås bedre, når man erkender, hvilke grundenergier, der ligger bag rigerne. Disse grundenergier har menneskene endnu ikke lært at kende i deres sande natur som energi, men derimod som realiteter, der udtrykkes under begreberne instinkt, tyngde, følelse, intelligens, intuition og hukommelse. Disse realiteter udgør altså for det kosmiske klarsyn livets store og absolute grundenergier. Alt i tilværelsen er sammensat af disse energier. Bag planteriget ligger instinktenergien. Bag dyreriget ligger tyngdeenergien. Denne sidstnævnte energi er af en sådan natur, at den befordrer det dræbende princip, eller alt, hvad der kommer ind under begreberne sorg, sygdom og lemlæstelse. Der er det altså tyngdeenergien, der er på færde. Bag menneskeriget ligger følelsesenergien, eller den energi, der i sin højeste instans fremtræder som kærlighed. Bag visdomsriget ligger intelligensenergien. Bag den guddommelige verden ligger intuitionsenergien. Og bag salighedsriget hukommelsesenergien. Det må naturligvis forstås, at alle energierne er til stede i et hvert tilværelsesplan, men den energi, der her er opgivet i forbindelse med hvert tilværelsesplan, er den, der behersker og præger det pågældende plan. Altså, menneskeriget, der er det følelsesenergien, eller den energi, der er, og i dyreriget, der er det tyngdeenergien. Visdomsriget, der er det intelligensenergien. Den guddommelige verden, der er det intuitionsenergien, der ligger bag. Og bag salighedsriget, der er det hukommelsesenergien. I det de levende væsener, efter at have passeret de her nævnte seks riger, går ind i et nyt planterige, et nyt dyrerige osv., men af langt større dimensioner, og er en mere ophøjet natur end de forudgående riger, bliver denne passage eller de levende væseners udvikling yderligere at inddele i nogle store afsnit. Et hvert af disse vil altså bestå af de nævnte seks tilværelsesplaner. De levende væsener befinder sig således i en evig fortsættende passage fremad og opad mod større og større højder, i kærlighed, harmoni og skønhed i guddommens umådelige rige. 11. kapitel. Spiralzonerne. I forrige kapitel blev læserne gjort bekendt med, at de levende væseners oplevelse af livet former sig som en passage fremad og opad gennem en uendelig fortsættende række af tilværelsesplaner, og at disse tilværelsesplaner er identiske med verdensaltets samlede stof, materie eller energi. Endvidere fremgik det af samme kapitel, at tilværelsesplanerne på grund af denne energis særlige organisation fremtræder i form af seks forskellige kategorier, hvoraf den første kendes som planteriget, den anden som dyreriget, den tredje som menneskeriget, og så videre. I form af udvikling passerer de levende væsener, alle uden undtagelse, disse seks tilværelsesplaner i en mod fuldkommenhed stedsestigende gentagelse. Udviklingen bliver derved at ligne ved en uendelig trappeformation, i hvilken hvert enkelt tilværelsesplan udgør et trin.
og 6 sådanne trin, et større trin, jeg har udtrykt som en spiralzone. Det jordiske menneske befinder sig altså i en sådan spiralzone. I forbindelse med denne udgør de tre nærmeste overliggende og de tre nærmeste underliggende et uadskilleligt samspil. Da dette samspil igen er en urokkelig livsbetingelse for det nævnte væsen, er det således ikke tilfældigt, at grundenergierne fremtræder i spiralzoner. Et hvert levende væsens oplevelse af livet betinges altså af 7 spiralzoner eller et samspil af 42 tilværelsesplaner. Man vil derfor kunne forstå, at jeg ikke her kan gå i detaljer, men må henvise til livets bog. Dog skal jeg bemærke, at de underliggende spiralzoner er befolket med mikroskopiske væsener, hvis tilværelsesplaner blandt andet kommer til udløsning i vores organisme, mens de overliggende spiralzoners væsener er af makrokosmisk natur og afgiver i form af universet den organisme, inden i hvilken vi selv skuer dagens lys eller lever, røres og ærer verdensaltet. 12. kapitel, det levende væsens jeg. For at få selv det mindste indblik i menneskehedens skæbne, må læserne også bringes til kundskab om, at energi ikke udgør alt, hvad der eksisterer, men at der findes endnu en realitet, som oven i købet ikke er den mindst vigtige. Og denne realitet er nemlig identisk med det, der oplever livet. Der findes altså noget, der oplever livet. Ja, der findes overhovedet ingen kendsgerning, der er større end denne. Men dette noget kan ikke være identisk med energi, i det energi er det samme som vibration, og vibration er det samme som bevægelse. Alting flyder, alting bevæger sig. Men dette, der oplever livet, det er et helt fast punkt, er det ikke? Og bevægelse igen i sin egen natur er en livløs realitet. Den har ingen sanser, ingen organer og kan således ikke opleve noget som helst. Hvad kender et vindpust til et vandfald, og hvad kender en regndråbes fald til svingningerne fra et pendul? Absolut intet. Sige, en bevægelse kan ikke opleve noget. Men noget kan opleve bevægelse, altså et fast punkt. Da energi, eller hvad man skal kalde det, da energi i absolut forstand er det samme som stof, kan intet som helst, der fremtræder som identisk med dette, være identisk med det oplevende noget. Da enhver ting for at kunne virke direkte på sanserne, må være identisk med energi, stof eller materie, vil det nævnte noget ikke findes på nogen af de 6 former for tilværelsesplaner. Tilværelsesplanerne består jo af energi. Når vi derfor ikke desto mindre alligevel bliver vidne til, at disse er befolket med umådelige herskere af realiteter, vi kalder levende væsener, vil disse realiteter ikke på nogen som helst måde være identiske med det oplevende noget selv. De nævnte realiteter viser sig nemlig at udgøre særlige bestemte kombinationer af grundenergierne. Disse kombinationer kalder vi organismer eller legemer. Ved analysen af disse legemer kommer vi til det resultat, at de indtil de mindste hårfine detaljer er udgørende redskaber eller apparater bygget til opfyldelse af særlige planmæssige formål. De udgør således realiteter, der er blevet til på basis af forudgående tænkning. Et hvert sådan legeme har haft en begyndelse og vil få en afslutning, når det har opfyldt sin mission eller det formål, til hvilket det var bygget. Da disse legemer således i kosmisk forstand udgør skabte realiteter, bliver de et bevis for, at det omtalte levende noget virkeligt eksisterer, hvis man ikke vil acceptere legemerne som et bevis for dette nogets eksistens. Det er jo altså noget, det er jo så arkitekten, der har lavet fænomentingene. Der må man jo erkende, at disse har skabt sig selv, og det har de jo ikke. Der er jo en bygmester bag enhver ting, for ellers, hvordan skulle den så samles og blive til?
hvis der ikke var en arkitekt og en hjerne og en organisator bag, så ville det flyve rundt som tilfældige dele, der ikke kunne samles. De har jo ikke skabt sig selv, men da man i de felter, hvor det jordiske menneske har sin største indsigt i skabelse, nemlig inden for det område, hvor det selv er i stand til at skabe, aldrig i noget som helst tilfælde kan blive vidne til, at en ting har skabt sig selv. Hvem har set det? Et hus er bygget sig selv, og en skov, der har lavet sig selv, og en trapstige, der har lavet sig selv, og jeg kan jo blive ved, og der har lavet sig selv. Nej, det kender vi ikke noget til. En vandhane, der har lavet sig selv, og en kop, der har lavet sig selv, en computer, der har lavet sig selv. Nej, det kender vi ikke noget til. Aldrig i noget som helst tilfælde kan blive viden til, at en ting har skabt sig selv, et hus, der har bygget sig selv, osv. osv. Vil det en flyvemaskine, der har lavet sig selv, vil det være lige stik imod logikkens love at påstå, at de nævnte legemer er blevet til af sig selv. Det er jo sjovt, at vi tror, at kroppe og så nogen, der er meget mere forfinede end computer, til at sige, at de har skabt sig selv. Det er jo meget mere indviklet at konstruere og være arkitekt bag dem. Det er en påstand, der er analog med den, at en maskine, et hus, et flygel, nu kommer han, eller en hvilken som helst anden ting inden for det menneskelige skabeområde, er blevet til af sig selv. Ja. Og ligesom denne påstand er imod kendsgerningen, således vil enhver erklæring, der går ud på at erkende legemerne for at have skabt sig selv, være eller universet, stjernerne og planeterne, og det er Big Bang, de har skabt sig selv, være imod det virkelige faktum og dermed være uvirkelig eller abnorm. Det er simpelthen idioti, hvis videnskaben tror, at tingene har skabt sig selv. Så ligger de under for den største grad af naivitet og dumhed, som et menneske kan præstere. Det var min egen tilføjelse. Det er altså en kendsgerning, at det levende noget eksisterer. Altså arkitekten vil jeg oversætte det til. Og menneskene har da også, om end i mange tilfælde, eller den, der oplever, har der ånden, og menneskene har der ånden, skal jeg nok holde kæft, og menneskene har der også, om end i mange tilfælde, ubevidst udtrykt dette under begrebet jeget. Ikke egoet, men jeget. Når et individ således siger, jeg så, jeg følte, jeg talte, osv., så er dette jeg, altså udtryk for det levende noget. Det var således ikke det pågældende væsens øjne, der så. Det var ikke dets mund, der talte. Og det var ikke dets legeme, der følte. Men det var derimod jeget, der ved hjælp af øjnene så, ved hjælp af munden talte, ved hjælp af ørerne hørte, og ved hjælp af organismen følte. Hvis dette levende noget netop ikke var til stede bag organismen, ville der ingen forskel være på et levende væsen og et lig. Et lig er netop en organisme, der er blevet afbrudt fra det levende noget. Der er stikket taget ud i kontakten, og så er man bare et død materie, når ånden ikke beliver det elektriske, altså når sjælen ikke bor i kroppen osv. Da nævnte noget således ikke er en skabt realitet, kan det aldrig nogensinde have haft en begyndelse. Fordi det, der ikke er skabt, kan jo ikke dø. Det kan aldrig have haft en begyndelse, men har evigt været til det noget, der er i fru Jensen og herr Hansen. Det altså har evigt været til. Og da det